Modellen blev oprindeligt skabt af antropologen Gregory Bateson. Modellen kaldes de logiske niveauer for forandring, og det er en nyttig ramme at bruge, når vi skal arbejde med forandringer. Den kan hjælpe os til at afgøre på, hvilket niveau vi skal arbejde med for at opnå en bestemt forandring. De logiske niveauer er gældende både for enkeltpersoner som for virksomheder og organisationer. Når niveauerne er i overensstemmelse med hinanden, så opnår vi det, vi kalder alignment. Et af niveauerne i de logiske niveauer for forandring, det er omgivelser. Omgivelserne henviser til det sted, du laver det, du nu engang laver. Det kan være dit arbejde, det kan være i forhold til din familie, det kan være i forhold til dit fritidsliv. Med andre ord, de omgivelser, som er principielt jo uden for dig selv, hvor du nu engang har en aktivitet eller hvor du arbejder. Omgivelseslaget, det er måske for nogen under forandring. Lad os lige kigge lidt på det. Pædagogen, som normalt arbejder i SFO'ens lokaler, kan måske nu, det gør de nogle steder, indgå i det, der kaldes den understøttende undervisning. Det vil sige, i noget af det vedkommendes arbejdstid, skal de være ikke i SFO'ens lokaler nødvendigvis, men i et klasselokale. For nogle er det en stor forandring, for andre en mindre forandring. Men en forandring vil det være for nogen. Lærerne, de undergår måske også en forandring på det her niveau, der kaldes omgivelser. Tidligere så sad den enkelte lærer derhjemme og sad og forberedte sig. Nu er det mange steder et krav, at man er på skolen og forbereder sig. Det vil sige, at omgivelsen er skiftet ud fra hjemmet til en skole, et klasseværelse, et kontor, et mødested. Hvad der nu engang er under forberedelse til, hvor man kan forberede sig. For nogen vil det her være store forandringer, for andre mindre, men under alle omstændigheder vil det mange steder være en forandring. Som symbol på en forandring, så skubber vi dette niveau, omgivelserne, ud til en side i vores pyramide. Et andet niveau i de logiske niveauer for forandring er adfærdsniveauet. Det vil sige det, jeg gør og måden, jeg gør det på. Adfærd henviser til, hvad andre oplever omkring dig, hvad du siger og hvad du gør. Under folkeskolereformen så vil nogle lærere opleve, at måden, man skal kommunikere med sine kollegaer på, vil ændre sig. For eksempel når tysklærerne i mellemtrinnet og udskolingen skal snakke sammen om materialer og valg af opgaver og hvad der skal føre til nye måder at undervise på. Nogle lærere vil opleve, at de skal forklare, hvorfor de netop har valgt de materialer eller de opgaver. Og nogle, de skal pludselig forklare sig, jamen, hvad er det nu et godt valg, det jeg har nu foretaget, eller er det ikke et godt valg? Adfærden er måske også, at jeg nu skal til at vise andre og bruge lidt mere tid på at fremlægge for mine kollegaer om, hvilke materialer jeg skal bruge. Ofte så vil adfærdsniveauet også være i forandring. Måden, hvorpå jeg er på skolen, det vil sige, jeg er til stede på en anden måde. Derfor så vil i mange tilfælde adfærdsniveauet også være under forandring, og derfor skubber vi det ud til en side. Et af de andre niveauer i de logiske niveauer er det niveau, vi kalder evner og færdigheder. Hvordan er jeg i stand til at gøre det, jeg gør? Umiddelbart så kalder vi det også normalt kvalifikationer. Det er min uddannelsesmæssige baggrund, min viden og min erfaring, det jeg har høstet igennem livet til at kunne gøre det, jeg nu engang gør. I folkeskolereformen så er det her lag også under forandring. Nogle lærere vil opleve, at deres materialer, når man nu skal arbejde sammen i et fælles forberedelsesrum, om jeg nu har leveret det godt nok, er mine forser nu gode nok i forhold til de andre, og måske er der nogen, der oplever, at jeg er i hvert fald yderst kvalificeret til at lave det, jeg nu engang gør. Der hvor man også ser nogle af forandringerne på det, ved at pædagogerne indgår i den understøttende undervisning. Det vi har oplevet, det er, at nogle pædagoger siger, er jeg nu god nok til det, jeg gør? Jeg har måske ikke nødvendigvis papir på det, men jeg har en masse viden og erfaring for at lave de aktiviteter og den læring, der skal til i den understøttende undervisning. Dette niveau er for mange steder under forandring,
for at kunne leve op til folkeskolens nye mål om, at det man kan i dag i 9. klasse, skal man næste år kunne allerede i 8. klasse. Hvilke krav stiller det til lærerne og pædagogernes evner og færdigheder, kvalifikationer for at kunne opnå det? Med andre ord, dette niveau er også under forandring. Et af niveauerne i de logiske niveauer for forandring hedder værdi og overbevisning. Hvad er der vigtigt ved det, jeg gør, kan man også oversætte det til. Overbevisninger og værdier indeholder erklæringer om dig selv og andre mennesker, som du mener er sande for dig. Hvad der er rigtigt og forkert for dig. Ofte så baserer de her synspunkter sig på følelser og ikke på kendsgerninger. Det kan være udsagn som, ja, jeg kan generelt stole på andre mennesker, eller jeg lærer af enhver situation, jeg kommer ud for. Hvad vil der ske, hvis man pludselig skifter holdninger, værdier og bevisninger om noget? Hvilken indflydelse vil det få? Under folkeskolereformen så er værdier og bevisninger under forandring. En af de ting, der gør sig gældende her, så når vi er ledere, det er, at vi tidligere skulle være styret arbejdstidsmæssigt af overenskomster og aftaler, hvor forberedelsestiden for eksempel var givet, til at man nu skal opleve, at man skal gå til noget fairness i stedet for retfærdighed. For der er ikke nogen fælles retfærdighed, der opleves kun fairness nu. Fairness forstået på den måde, at hver enkelt lærer skal jo have en opgaveoversigt, et antal undervisningstimer, noget tid til forberedelse og til andre opgaver. Det vil sige, at 2 lærere kan principielt få 2 vidt forskellige outcome på, hvor meget tid der er til forberedelse, fordi at det skal være individuelt aftalt. Hvad vil det kræve af dig som leder, når du pludselig skal leve op til et ændret værdisæt og et normsæt her? På hvilken måde vil din adfærd ændre sig? På hvilken måde skal du have dialoger med den enkelte lærer? Hvordan skal du egentlig følge op på, om det nu er fair nok, den måde timerne og ressourcerne er fordelt? Under alle omstændigheder så oplever vi, at værdi- og overbevisningsniveauet er under kraftig forandring i øjeblikket. Det er i hvert fald oppe til diskussion og dialog. Hvad er vigtigt ved det, vi gør, og hvordan fortolker vi ting under dette niveau? Derfor, med symbolet igen, skubber vi dette niveau ud til en side for at vise, at dette lag er også under forandring. Et af de andre niveauer, det er identitet. Hvem er jeg? Det er et stort emne. Det udgøres af mange ting, men nogle gange kan man summere det op til, at jeg er et generøst menneske, jeg er praktisk anlagt, jeg er god til mit fag. Jeg er god som leder. Hvad vil der ske, hvis jeg nu kigger på min identitet som leder, at jeg ændrer den? Hvis jeg nu har en identitet tidligere fra at være ordstyrer af lærerværelset, til at være en meget synlig og engageret leder ude på skolen og være en meget tydelig leder. Hvilken indflydelse vil det få på de øvrige lag? Skulle jeg til at kigge på, hvis jeg vil have identiteten som en ny type leder, jamen hvilke værdier og overbevisninger vil det så være godt at have i den forbindelse? Hvilken kvalifikation eller kvalifikationer skal der til? Hvilken adfærd vil den nye type leder være eller vise ude? Hvad vil du vise ude i forhold til dine medarbejdere? Og hvordan vil du gøre det? I hvilke omgivelser vil du gøre det? Med andre ord, hvis vi ændrer en identitet, så vil det automatisk påvirke de øvrige niveauer i de logiske niveauer for forandring. Det øverste niveau i de logiske niveauer for forandring, det hedder formål. Hvad giver jeg til omgivelser? Niveauet opfattes gerne som niveauet for åndelighed. Det lyder måske lidt fint, men det er egentlig bare begrundelsen for, hvorfor gør jeg det, jeg gør? For hvem og hvorfor? Hvad er mit formål med min tilstedeværelse? Ja, man kunne sige i livet, men i det her tilfælde på skolen. Åndeligheden henviser også til den sammenhæng, hvorved man indgår i en helhed. Nu når vi pludselig skal kigge på åndelighed for en skole, så er formålet, jamen hvad er formålet med jeres skole? Hvad er det, I vil bidrage med på jeres skole? Hvad vil du bidrage med
som leder på den her skole. Tidligere var den måske tydelig for lærere og pædagoger og øvrige ansatte plus dig selv som leder. Ved at reformen er kommet ind, så er det her formål måske under forandring, ved at det også er givet nogle mål. Der er en kontekst, hvor i der er givet noget værdisæt, som bliver en pålagt. De her forandringer på, hvad formålet er, hvad jeg kan bidrage med, og når de øvrige niveauer er under forandring. Jamen det er her, vi så oplever, at en række skoleledere ikke kunne se sig selv i det formål, og måske ikke kunne genkende sin identitet i det her, og værdierne i det her. Og en sum af alt det har gjort, at de har søgt nye græsgange, eller måske endda gået på pension. Det samme gælder lærerne, at vi ser mange tomme lærerstillinger. Jamen det her, det er jo ikke mig mere. Og hvad er grunden til, at det ikke er mig? Ja, vi kan jo kigge på vores pyramide. Alle lag er sådan set under forandring, og så er det jo ikke mig. Når det ikke er mig, jamen hvad skal det så til at skabe alignment? Det vil sige, at få alle niveauerne tilpasset, så de passer sammen i et nyt system, en ny krop, en ny virkelighed, en ny skole. Her der er det ledelse, der skal ind og kvæg at hver pyramide kan symbolisere hver eneste medarbejder. Jamen, så er der visse niveauer for nogen, der skal justeres, og det kræver dialog. Derudover så er der jo også den store pyramide, som hedder skolen. Hvilke forandringer er der? Er der noget med omgivelserne, der er under forandring? Er der noget med adfærd, noget vi skal tilrettelægge der, hvorpå logistikken skal hænge sammen? Hvad med kvalifikationerne? Har vi de kvalifikationer på skolen, der skal til med den nye faglighed? Hvilke værdier og bevisninger skal bæres frem? Hvad skal være retningsgivende? Og hvordan forstår vi de værdier og bevisninger? Hvem er vi som skole? Og hvem er jeg som lærer? Og hvad er det, vi i det hele taget bidrager med? Når vi kigger på alle de logiske niveauer for forandring, så kræver det alignment, hvis vi skal komme i succes, eller få succes med forandringerne. Vi hjælper jer gerne med at få sparring og coaching den enkelte leder i at få nogle værktøjer til, hvordan man kan skabe alignment hos den enkelte og på hele din skole. Velkommen til at kigge mere på vores hjemmeside www.folkeskolereformen.dk.